Det er dag 2 i Gilleleje, og man kan så sige, at vejret det er blevet noget bedre. Der er ikke så meget regn. Der skulle lige komme en regnby om en times tid, men vinden er ikke helt så kraftig. Problemet er bare, eller det er jo ikke noget problem, vinden kommer fra sydvest, og vi vil gerne ned mod Sejerø, og den ligger lige præcis i sydvest. Til gengæld, hvis vi venter til i morgen tidlig, så går vinden i nord, og der bliver ikke så meget af den, og det vil så sige, at vi vil kunne få sådan en nærmest en akten for tværs hele vejen ned til Sejerø, og det siger vi ja tak til. Så i stedet for at ligge og krydse, så tager vi lige en ekstra dag her i Gilleleje. Og hvad kan man så få tiden til at gå med? Jo, vi starter ud med at lave en reparation. Vi har en Vindex, ligesom mange andre både, og der har vi fået en ny en på i år. Den her Vindex, der sidder sådan en antenne, og den kan I godt se. Jeg sidder med den her i hånden. Da vi satte den op i foråret, der fik jeg simpelthen ikke sat den godt nok fast. Så den, da vi kom ned til båden en dag, der lå den nede på kajen. Så tænkte vi, der må vi nok lige sætte op ved lejligheden. Og antenne, det er jo ikke fordi, en Vindexen den fanger noget. Det er simpelthen til at skræmme fugle væk, så de ikke lander på den. Derudover har vi de her, jeg tror de hedder spreadere på Vindexet. Og de sidder med en skrue. Og man kan sige, Vindex, de er notoriske, at nogle gange så går de løs. Og der var en, jeg havde egentlig sat det ret godt fast, synes jeg. Men så havde vi, lige inden vi tog afsted på ferie, havde vi en dag, hvor det blæste helt absurd meget. Så nu er de rykket over til den ene side. Og det er jo ikke noget, der betyder noget, når man sejler, men jeg synes alligevel, det er irriterende, når man kigger op, og det gør jeg jo meget op på Vindexen, og så sidder de sådan skævt. Det er nok det OCD'en, der siger, det er forkert. Så det går jeg lige op og fikser, og så får det hele lige en omgang Loctite, således at det hele gerne skulle blive på plads. Det er i hvert fald håbet. Det kan være, at det ikke virker, men så får jeg det mindste en tur i masten. Så nu får jeg lov til at rejse mig derop. Hvad vil det sige at være en sejler? Handler det om de dage på vandet, hvor sejlene bare er trimmet helt perfekt? Handler det om at sejle til en øde ø? Handler det om havnebesøg? Eller handler det om at være sammen som familie? For os, der handler det om det hele. Det her er På tur med Klan, og dette er vores eventyr. Og stop! Jeg tror, det var det. Det ser ud til, at det virker. Så må vi jo bare håbe, det holder. Jeg er lidt luren ved den der antenne der, eller mågeskræmmeren. Men de andre, eller de her spreadere, eller hvad fanden de nu hedder, de skal nok blive der, når det lige tørrer. Så nu gælder det bare om at se, om jeg kan få Sasha til at komme ned. Hun står hernede og filmer. Så nu tror jeg godt, jeg er klar til at komme ned. Vi er jo
bund og grund blæst ind en ekstra dag, som Dennis han har fortalt tidligere. Så vi sad i går aftes i regnvejret, og jeg havde været op og nuppe en brochure. Og så sad jeg og kiggede i den, og så stod der, at der var en labyrint, og det har vi ikke prøvet, siden vi var på Samsø. Så vi tænkte, vi skal have en dag til at gå. Så det her det bliver en af de 2 ting, vi satser på at opleve i dag, hvis vejret, eller hvis regnvejret, det er lidt mildt ved os i dag. Så nu skal vi ind og finde ud af, hvad det er for en quiz, vi tager, fordi de har over 80 forskellige. Så vi skal lige bruge lidt tid på at finde ud af, hvad det er, vi vil derinde. Men nu går vi derind og prøver det. Det bliver hyggeligt. Spiller vi mod hinanden, eller med hinanden? Med, skat. Okay. Vi er team. Okay. Fra denne by regerede konger og dronninger det danske rige. Byen var Danmarks første hovedstad. Er det Nyborg eller Ribe? Altså vi havde først konger, da vi var i Nyborg, var vi ikke? For der havde vi Nyborg Slot. Det var derovre, hvor at hele misæren kom i. Men Ribe var vores første hovedstad. Prøv lige at læse spørgsmålet igen. Det var også den første hovedstad. Ja, det var den første hovedstad. Så er det Ribe. Så skal vi til højre. Så ser vi. Nu skal vi møde 61 næste gang. Ellers har vi været rigtig dumme. Ja, det finder vi ud af. Vi rammer 72 nu. Så, det var ikke godt. Så var vi rigtig dumme. Det rigtige svar er selvfølgelig Nyborg. Så går vi bare den anden vej. Ja, det gør vi. Vi er 1, 2, 3, 4 spørgsmål inde, og vi var allerede faret vild. Ja. Så har vi forladt Gilleleje. Det gjorde vi her klokken 20 minutter i 6 om morgenen. Det har været... det var i let regn. Der var lige en regnby indover til at starte med, men vi fik det timet åbenbart sådan, at der ingen regn var, da vi tog afsted. Nu sejler vi langs nordkysten. Vi har sejler en vestlig kurs i øjeblikket. Og vinden den er i... Ja, den er rimelig nordlig. Den skulle så dreje mere over mod vest senere hen, så vi skal i bund og grund mod vest-sydvest. Men for ligesom at få sådan et swoop, når vinden den drejer, jamen, så sejler vi faktisk lidt mere nordligt, end vi skulle til at starte. Vi har taget et enkelt reb i storesejlet og så fuggen på. Og så tonser vi jo afsted heroppe. Der skulle ikke være så meget vind, men jeg tror, vi ligger nok på en 8 meter i sekundet og så noget mere i støden. Ikke? Det skulle have været aftagende. Og så selvfølgelig lidt krabsø. Vi kommer afsted, vi ligger og sejler 7 knop. Der er kommet bølger, så Sasha hun er indisponibel. Hun sidder her ved siden af og kigger ud stift ind mod land. Så er regnen vendt tilbage, og jamen det var jo også ligesom det lovede. Det har lovet lokalt, kan der risikere at komme skybrud nogle steder. Lige nu er det bare meget regn. Jeg gemmer mig lidt herovre bag sprayhuden, mens vi banker afsted. Ja, ellers er der ikke så meget mere at sige. Det går jo bund og rundt meget stille og roligt. Sådan meget begivenhedsløst. Der er lige... nu vil jeg ikke lige sætte kameraet ud i regnvejret, men lige foran os, der ligger et ankerlægger. Altså stor, fragtskib.
Det passer selvfølgelig lige med, at det er jo den kurs, jeg skulle have. Så nu går jeg lige bagom ham. Ja, der er ikke så meget mere at sige. Sasha har fundet spanden frem. Den har ikke været i brug endnu, men lidt ligesom en redningsvest, så er det altid en god idé at have styr på sikkerheden. Ja, vi ser. Jeg tænker, at regnbyen her, den skulle blive ved, må jeg se, næsten 5 timer. Men det er en meget stor regnby. 5 timer skulle det bare regne. Og så tænker jeg, at efter regnen den er overstået, så dør vinden lidt. Nu udlænder vi lige kommer godt fremad mod vest. Dennis advarede mig lige før vi sejlede ud, at der ville være nogle bølger. Og de var også lige imod os lige, da vi sejlede ud af havneindløbet. Det gik sådan set nok fint nok, det der fik sat sejl. Men så tænkte jeg lidt, jeg vil gerne lige sidde blødt, jeg vil gerne have det her sæde op. Og det sæde, det skulle jeg nok ikke selv have fisket op. Fordi jeg kunne mærke, så snart jeg satte mig, så reagerede hele min krop. Og så kunne jeg mærke, at jeg bare skulle finde hvide huse inde på land. Så jeg kiggede efter det ene hvide hus efter det andet hvide hus, indtil jeg kunne mærke, nej, jeg skal faktisk lukke øjnene og prøve at blive så tung, jeg overhovedet muligt kan. Det hjalp heller ikke. Så til sidst sagde jeg til den, så vil jeg gerne have i spanden. Så med lukkede øjne har jeg siddet og holdt en spand i små 3 timer. Nu er bølgerne blevet lidt mindre, eller også lidt mindre vind. Men nu er jeg i hvert fald af med min kvalme. Men det var lige 3 timer i mit liv, hvor jeg ønskede, jeg ikke sad, hvor jeg lige sad. Og havde det, som jeg lige havde. Men er spanden brugt? Spanden er ikke brugt. Spanden er... ren. Spanden var min sutteklud. Kan jeg ikke sige det på den måde. Regnvejret, det fortsætter, og det skulle jo sådan set slutte her om 2 timer. Men man kan godt mærke, at man bliver lidt træt af det, så jeg har nu fundet en ret god plads herinde under sprayhuden. Jeg stadigvæk sidde og holde øje med, om vi sejler ind i noget. Der er jo ikke rigtig så mange både herude. Men indimellem så dukker der sådan de her fiskeflag op, som man lige skal være lidt opmærksom på. Og så, det? Jamen, det går næsten hver halve time, tror jeg det ender med. Så går jeg lige ud til GPS'en, eller til kortplotteren, og ser, om der er noget på AIS'en, og bare så lige holde øje med, hvor er vi egentlig henne, og hvad er hastigheden. På et tidspunkt, så skal vi nok have fjernet det reb, vi har i, men lige nu, der ligger vi stadigvæk og sejler 6 knop. Og det er jo egentlig meget tilfredsstillende, og det er jo egentlig meget behageligt sejlads lige nu. Så der er jo ikke... man kan sige, da jeg sejlede kapsejlads på et tidspunkt, så var der en, der gav mig et godt råd. Hvis det virker, så er der ikke nogen grund til at ændre på det. Så derfor ændrer jeg ikke på trimmet i øjeblikket, fordi det virker. Så forsvandt regnen endelig. Problemet var bare, at det gjorde vinden sådan set også lidt. Det var ligesom om, det var sådan nærmest en mur. Vi kom ud af regnbøen, og så tror jeg, at vinden drejede en lille bitte smule, så den gik direkte imod, og stort set forsvandt. Og så til sidst skulle vi ikke holde styrefart. Så nu har vi sat motoren på. Der er lige omkring 13 sømil til Odden. Og må så ikke, at når vi har rundet den, at vi så lige kan få, måske kan være heldig at få sejl op det sidste stykke. Vi nærmer os jo så småt Sjællands Odde, og når man siger Sjællands Odde, så siger man også skydeområderne deroppe. Og de er nogle skydeområder, som er særdeles aktive. Derfor er det egentlig ret vigtigt, at man lige tjekker op,
om de er aktive eller ej. Og man kan kigge det på Sejl Sikkert-appen, eller jeg tror faktisk også, du kan kigge på den der hedder Onboard-appen. Jeg valgte nu bare, at google skydeområder Odden. Og så går man direkte ind på deres egen hjemmeside, og så kan man se en kalender der kan jeg jo se på både juni og juli. Og man kan se, at de er gået på sommerferie. Der var næsten ikke nogen skydninger her i juli. Så, og der er i hvert fald ikke nogen i dag. Så det er helt super duper. Så vi er good to go. Hvis nu der er et aktivt skydeområde deroppe, så er det jo ikke en ensbetydende med, at de skyder. Og derfor kan man altså bare ringe til dem og spørge efter, om de skyder, eller om man må sejle igennem. Og i mange, mange tilfælde, der er det ikke noget problem. Det kommer 100% an på, hvad det er, de skyder med. Skal nok blive super. Det er en klassiker, at vi glemmer at tage solcreme på, og især sådan en dag som i dag, hvor det har regnet og været gråvejr, så lige pludselig så skifter sig vejret lidt rundt, og så selvom man sidder i alt sit regntøj eller sejlertøj, og det faktisk er en lille bitte smule koldt, jamen så kommer solen jo. Og så er det, når man kommer i aften, ikke? Så opdager man, at man er blevet helt rød i skallen. Så vi prøver ligesom at huske at finde det frem. Så er vi på vej igennem Snækkeløbet, efter at have sejlet op langs den nordsjællandske kyst. Og jeg tror, før jeg har sagt i en af mine videoer, at den der nordsjællandske kyst, jeg synes, det er en kedelig tur. Der sker ikke ret meget deroppe, ikke? Det er bare lige ud. Nu er vi triller vi stille og roligt igennem Snækkeløbet. Der er godt med modstrøm i dag. Og så er jeg lidt spændt på det. Man kan jo se, at solen er kommet frem. Og jeg har alt for meget tøj på. Så snart jeg lige kommer forbi her og drejer sydpå, så skal vi skal tjekke efter, om der overhovedet er nok vind til, at man kan sejle. Det er der meget... Det er der ikke, kan jeg se. Fordi jeg kan se, dem der sejler med vind i øjeblikket, deres sejl, blafrost. Så der er ingen vind lige nu, hvilket er lidt mærkeligt. Men så bliver planen sådan her, at vi sejler sydpå lige om lidt. Og så skal vi have noget, alt det her sejletøj af. Så det tror jeg egentlig også, jeg skal have noget at spise. Se de andre, der sejler i, forbi os. De sejler i shorts og t-shirt. Og vi har fuldt sejlertøj på. Vi sidder her i fuldt sejlertøj. Der er en, der har solhat på, det er super. Det er lidt, vi kommer fra lidt noget andet. Skal vi se? Ja. Men det er også varmt nu. Jeg sveder i hvert fald i gummistøvler nu. Nå, det kan ikke være længe, så kan man få noget på det her af.
Vi er ankommet til Nækselø efter 10 timer og 20 minutter, hvor vi har sejlet de her 52 sømil. Og vejret, det har godt nok været skiftende i dag. Fra, et reb i Storen, lidt træls bølger, hvor vinden var fra nord, og en helt absurd masse regn, til vinden den døde næsten ud, og så det sidste stykke har det faktisk været rigtig fint. Og nu er det, nu er solen lige gået bag. Ja, nu er det lige kommet lidt skyer, men der har været sol lang tid. Det sidste stykke, vi sejlede fra Odden af, og så herned, man kan godt mærke, at vi er kommet lidt uden for Alfavej, fordi vi så ikke én eneste lystbåd. Og vi sejlede jo, vi havde jo ligesom luret, at der var en ankerbøje, og vi kan godt lide de her, ankerbøjer, der ligger rundt omkring. Simpelthen, vi har jo vores eget ankergrej, men simpelthen fordi det er så nemt, og de ligger skide godt. Så den var der selvfølgelig ikke nogen på. Inde i havnen, der kan vi se én sejlbåd. Og nu kan jeg så se, at jeg sidder og lyver, fordi et stykke bag ved mig, der kan jeg se, at der er en sejlbåd, der har lige forladt Havnsø, som er på vej heroppe af. Så er vi 2 både. Nu skal vi lige have en påhængsmotor på gummibåden, og så vil vi sejle ind og gå en lille tur herinde, og måske også lige hoppe i vandet, når vi kommer derind. Men vi mangler lige det sidste. Altså, det er jo klart, at efter sådan en hel dag på vandet, så er vi fuldkommen smadret. Og jeg kan også godt mærke, at selvom jeg har haft solcreme på, så har jeg fået rigtig meget sol. Men det passede bare så godt, det der med at lige komme ind og så få gået en tur. Uanset hvad, så ville vi jo ind på øen og se den. Og egentlig den oprindelige plan, det var faktisk at tage afsted eller tage herind i morgen tidligt. Og så lige gå en tur, og så sejle videre til Sejerø i morgen. Men jeg synes, det her det passer bedre. Altså, så bliver det ikke mere så stressende i morgen tidligt, og vi kan måske sove lige en time ekstra. Måske 2. Til gengæld, så tror jeg også, vi er godt trætte, når vi kommer hjem fra den her tur. Nu prøver vi. Altså, når jeg går rundt i en skov, så kan jeg jo egentlig godt ofte ende med at bare gå lidt planløst rundt. Men nu har jeg jo en hustru, som godt kan lide det med kort. Så jeg er ret sikker på, at Sasha har en plan om, hvad vi skal se. Og hvad er det, vi skal se? Lige nu der går vi i det, de kalder Troldskoven. Sådan der er her på, det må være sydenden af øen. Og så satser jeg på, at vi skal til øens højeste punkt, der ligger 41 meter over havets overflade, og det hedder Gadebjerget. Og så når vi faktisk kommer forbi kirken også, oppe i den lille by, der ligger heroppe. Jeg tror, det er en kirke og en 3-4 hus, hvis vi er heldige. Jeg ved det ikke, men vi får at se. Ja, og så kommer vi faktisk... Så synes vi egentlig, vi har set det hele. Man kunne egentlig... Der var en rute, der var den 6 km eller sådan noget? Små 7 km. Små 7. Det kunne vi ikke holde til i dag, sagde vi. Men ja, nu kommer vi lige lidt rundt. Så er vi på vej tilbage mod havnen. Efter vores, det er en afkortet tur. Vores lille eventyr. Ja, og vi talte lige om, hvor gode vi synes selv vi var, fordi at vi er trætte. Vi var stået op klokken 5 i morges og har sejlet de der 10 timer. 50 sømil. Ja. I noget vejr, der var barsk i starten, og så blev det ret godt. Nu skal vi ned til havnen, og så tror jeg, vi hopper lige i vandet og døber os, inden vi sejler ud på båden og får noget hurtig aftensmad. En af de ting, vi talte meget om, det var, hvor smuk den her ø egentlig er.
Vi havde overhovedet ikke kigget på noget. Vi vidste, at der lå en ø. Jeg havde egentlig bare regnet med, at det ville være sådan en lille flad pandekage. Men den er flot og grupperet. Altså, det er sgu en hyggelig ø, det her. Så endnu en gang, Nekselø, det bliver en klan-anbefaling. Her kan I sagtens der til. Ud at lægge for anker, det er meget trygt. Der er en beskyttet bugt fra vestenvinden med sandbund. Og ikke ret langt ind til havnen, hvor man kan smide sin jolle og så gå en tur. Man kan også lægge til i havnen, hvis man er til det. Og så gå en tur her. Husk, man kan ikke handle ind. Der er ingen butikker på den her ø. Men så må man jo sejle til enten Havnsø eller Sejrø. I år, der har vi lavet en aftale, at hver dag, så tager vi ud og bader. Og indtil videre det lykkes. Jeg vil sige, de dage, der var en dag, hvor det regnede, der var det sgu ikke så fedt, men jeg synes, det er egentlig en god måde ligesom at holde hinanden op på noget. Og så Sasha, hun hjælper mig med at lære at svømme. Ja, for jeg holder ham lige nu, for han ikke skal flyde afsted. Det er vores 5. dag i streg, vi faktisk kommer ned og dypper os. Så det har lykkes alle 5 dage, vi har været afsted nu. Og når jeg siger 5 dage, så er det kun 4. dagen, vi er afsted. Så den første dag, det var i vores egen havn, der blæste. Og nu kommer Ja, så går vi op. det var da fint. Vi er tilbage i båden, og efter en lang sejltur og opdagelse af en hel ø, eller udforskning af en hel ø, så laver vi simpelthen det letteste i hele verden. Det er gnocchi, der bare bliver varmet op, og så en gang pesto på. Der er mad i løbet af 5 minutter. Og man bliver mæt, og det smager godt. Det er en god måde at afslutte en perfekt dag på. I næste uge er på tur med klan, sejler vi til Sejrø. Og vi må næsten være de eneste danskere sejlere, der endnu ikke har besøgt denne skønne ø. Vi ses.